Holy shit. Ja, det her er røveri, ikke? Penge nu. Det var alligevel ikke så meget. Og nu ikke noget med at tilføje på tiden, vel? Det var godt. Tak. Ja, det bliver fedt. Nå ja, der er derovre. Hej. Er du okay? Hvad skal du være? Find hvor du er hjemme for. Jeg skulle have en soda. Hvad for en sodavand vil du have? Cola. Siger du okay? Ja, det er fint nok. Og hvis du får efter, så... Ja, så skyder folk, okay? Du har vel ikke en til? Okay. Det her var jo ringmester. Ja, det er det. Shit. Okay. Ja, dine penge, ikke? Jo, alle sammen. Ja, det vil jeg have. Ja, jeg har beholdt den der også. Så. Bare... Ja, okay. God dag. I lige måde. Ja. Hej. Mit hoved. Er du okay? Der var den. Det er et røveri. Hallo? Er der nogen? Juhu! Jeg vil gerne bære med alle pengene. Lige nu. Hvis det... God dag. Må det regne ud?